God aften og velkommen til TV Nord. Per Ringkøbing har brugt det meste af sit liv på jazzmusik. Nu er det musikken, der holder Per i live. Alvorlig sygdom har inspireret hans spil, så Per Ringkøbing nu regnes for en af de allerbedste på flygelhorn. Jazzen bor i Astrup, et program om mennesket Per Ringkøbing, og det at spille jazzmusik med det ene ben i graven. Det er en ballade af, jeg ved ikke, hvem det er af, det må jeg sige med det samme, men det er med sangeren Tony Bennett, et nummer, som jeg har hørt, og som jeg faldt pladask for, som jeg agter at have med på den kommende CD, som vi skal indspille her i den 8. og 9. marts i København. Hvad musik bliver det på den nye CD? Smuk musik. Generelt smuk musik, altså ballader og medium tempo, ikke nogen hurtige ting og... Jeg synes, det skal være væsentligt forskelligt fra den første CD, jeg lavede. Og jeg vil gerne prøve at udtrykke mig som lyriker. Det ligger et stykke fra Per Ringkøbing Hansens tanker om jazzmusik i 50'erne. Per Ringkøbing blev født i 1941 i Odense, fik som spejder stukket et horn i hånden og har blæst lige siden. I 50'erne, da jazzen var rigtig stor, var Per der også at finde på forreste række med sit horn. For alle vidste, hvem Per Ringkøbing var i slutningen af 50'erne. Han var jo det store hotte navn, simpelthen. Ikke? Så jeg startede måske et år eller to efter Per. Han er lidt tidligere ude af starthunderne, end jeg selv var. Og jeg kan huske, han var en af dem, som man talte om. Ikke? En af forbillederne, ikke? Dengang. Så forsvandt han bare. Ja, det var... Det første orkester, jeg spillede med, jeg startede med dem i Odense i 1956, de berømte kardinalerne, som på det tidspunkt var enerådende i Danmark. Det passer ikke helt, for vi havde altså Papa Bu at konkurrere med, men der var de to orkestre der, og det endte så også med, at vi, han er sagt, sammen med buerne endte i Tyskland som professionelle der i slutningen af 50'erne. Arbejdstid fra 8 aften til 4 morgener. Dunkel belysning og masser af røg. Det skulle der være, når det skulle være jazzmusik. Jeg ved ikke hvorfor. Folk kunne ikke se hinanden. Og vi havde en manager, som stod dernede med uret. Sagde, 3 minutter pause. Spilen. Og det blev overholdt. Og banjomandens fingre var jo altså, på grund af strengene, de var jo slidt igennem næsten ind til knoglerne, ikke? Og mine læber, det var som nogle utrådte skisokker, og det var jo utroligt, at vi kunne køre igennem med det. Der var jo ikke nogen mikrofoner eller noget, når vi sang, så var det jo akustisk, og der var jo ikke nogen forstærker på, som i dag, der har man jo mikrofoner over det hele, det kendte vi jo ikke til dengang, vel? I fik jo vel godt betalt for alt det så? Ja, det gjorde vi. 50-75 mark om dagen, hvor jeg vi, per mand selvfølgelig, hvor jeg, vi så skulle lægge de 30-35 til boligen. Det var lige nøjagtigt til, at vi kunne få et par bokwurst og få vaske det værste snavs af undertøj og sådan noget. Men der var nej, det var skrækkeligt. Hvorfor gjorde I det så? For det, vi spillede jazzmusik, altså vi spillede den musik, vi gerne ville spille, ikke? Og Per Ringkøbing var meget flittig med sin trompet sidst i 50'erne. Aviserne nævnte ham som et af de kommende store navne inden for jazzmusik, og tidligt fik Per lejlighed til at spille sammen med nogle af jazzens berømtheder. Jeg var verdensmester.
Men jeg var også kun 19-20 år og troede på alt, hvad der stod i aviserne. Ikke? Vi var på nogle turnéer med amerikanske jazzmusikere, store navne, som jeg kan nævne Miss Mesro, Edmund Hall, klarinettisten fra Armstrong All Stars. Og der blev han netop spurgt, den kære Edmund Hall, om den her trompetist, som på det tidspunkt var udskrevet som Danmarks bedste amatørtrompetist. Det var så mig, ikke? Hvilket jeg troede på. Nå, Mr. Hall, hvad synes du om trompetisten? Trompetisten, sagde han så. Åh ja, jo. Om 10-15 år, så bliver han meget god. Og der faldt jeg ligesom ned på jorden igen. Det var sundt. I 50'erne og op til 61, vil jeg sige, der var jazzmusik jo inden. Det var sagen. Og om jeg var et af de hotte navne, det vil jeg lade stå for Erling Kroners regning, men jeg var der med et af de gode orkestre i hvert fald, ikke? Og jeg kan også sige, at da jeg i, det var så i 62, spillede med Acker Bilk i England. Den første koncert, jeg lavede med ham, var på floden Mersey i Liverpool. Og pauseorkester, det var faktisk Beatles. Ja, det var fornemt. Ja, de hed ikke engang Beatles dengang, de hed Quarrymen. Men senere mødte jeg dem så i Hamburg, hvor de spillede i Star Club, hvor de fik deres store navn, ikke? Og vi spillede så lige på den anden side af gaden i noget, der hed New Orleans. Og vi mødtes i pauserne, så det var meget festligt. Hvad synes du om den type musik, som jo i høj grad slår an? Ej, det vil jeg ikke udtale mig om. Nej, det vil jeg ikke udtale mig om. Jeg spillede i 61 i Tyskland med et skotsk orkester og mødte Acker Bilk dernede. Og i Acker Bilks orkester sad der adskillige skotter. Og de har jeg på samme måde, som når danskere mødes i udlandet, ikke? Og de kom altså ned i natklubben, hvor vi spillede, og siger, at hvis du nogensinde skulle komme til London, så... Ikke? Og så ville skæbnen, at 2, måske 3 måneder senere, endte jeg faktisk i London. Og gik ned på en pop, som hed Blue Post, hvor alle musikerne mødtes. Og hvem træffer jeg der? Acker Bilk og Ron McKay, trommeslageren, og så videre. Nej, mand, hvad laver du her? Så, ja, men jeg er i London, og jeg har ikke rigtig noget at lave. Og så videre. Jamen, vi skal spille i Liverpool i morgen, ikke? Har du ikke lyst til at tage med? Jo, men det havde jeg da nok. Og sådan startede det. Det blev til 3 måneder med Acker Bilks orkester, hvor Per var gæstesolist og spillede sammen med den faste trompetist Colin Smith. Der blev også tid til en turné med kardinalerne, men i begyndelsen af 60'erne blev det stadig sværere at overleve som jazzmusiker. Jeg kunne ligesom ikke stå distancen. Der var nogen, der kæmpede det ud, buerne blandt andet. Konkurrencen med beatmusikken. Ikke? Jeg var ikke stærk nok, eller... synes jeg, at det så temmelig håbløst ud. Så jeg solgte min trompet og rejste til Grønland. Jeg var, før jeg begyndte på alt det her musikerhalløj, var jeg uddannet kontormand, verdens værste. Men jeg fik job som funktionær på Grønland, og var ikke mere end lige kommet derop, så siger min amerikanske chef, en amerikansk kaptajn, du er jo musiker. Det kunne han se på mine papirer. Ja, siger jeg, men jeg har ikke noget at spille på. Sådan noget. Det er ingen problemer, så... Ringede han, og 2 minutter efter, så havde jeg en ny trompet, og du begynder i aften, ikke? Og så spillede jeg 2 år deroppe med amerikanske orkestre. På Grønland mødte Per også sin kone Margit, og med udsigt til faste familieforhold blev det nødvendigt med et mere stabilt erhverv end musikken. Så Per Ringkøbing begynder at læse på Jørgens Seminarium i 1965. Siden bliver det til job som musiklærer på Astrup Skole. Han var hård, altså, når vi skulle have skolefest eller musik. Vi havde sådan nogle koncerter deroppe, så skulle det altså klappe, og så havde vi at høre efter, når vi øvede, for ellers så kom vi ind i skabet og stod. Kom ind i skabet og stod? Ja. Jeg en gang, hvor jeg åbenbart ikke har opført morgen i blokfløjtetimerne, så kom jeg op til skabet og stod. Jeg tror også, jeg synes, det var meget uretfærdigt.
Men det hjalp på dit blokfløjtespil? Nej, det gjorde det ikke. Jeg har aldrig brugt mig om at spille blokfløjt. Det blev til masser af blokfløjtespil og musicals på Astrup Skole. Men det er trompet og flyelhorn, Per Ringkøbing er kendt for. Her med Alfa Big Band fra Frederikshavn. Jeg er blevet smidt ind i en masse af den musik, som jeg har beskæftiget mig med gennem tiderne. Jeg har dirigeret kor, jeg har dirigeret klassiske orkester, jeg har dirigeret blokfløjteorkester og sådan noget. Jeg har aldrig prøvet det før, men jeg tænkte, at nogen skal gøre det, og så har man lært det på den måde. Ikke? Og en dag var der en, der sagde, kunne du ikke tænke dig at dirigere et big band? Ja, hvorfor ikke? Jeg har ikke nogen erfaring med det. Det fik jeg så efterhånden. Det er også blevet til et usædvanligt samarbejde med Nordjagymnasterne, ledet af Pers kone Margit. Den specielle sammensætning, gymnaster akkompagneret af Big Band, har besøgt mange lande. I de næsten 20 år, Per Ringkøbing har været lærer på Astrup Skole, har der udover Big Band også været tid til at dyrke jazzmusik. Blandt andet med Teachers All Stars, en flok spilleglade skolelærer, der i starten af 70'erne spillede flere sommer i træk i Genève. I 1970 spillede Per Ringkøbing med orkestret Piccadilly 6.
og det blev efterhånden til indspilning af en lille halsnes LP'er. Op gennem 80'erne kan man fortsat opleve Per Ringkøbing i forskellige jazzsammenhænge på lokale spillesteder i Vendsyssel. Men så pludselig vender Pers verden på hovedet. I, hvad kan det være? 90. Blev syg. Og måtte tur på sygehuset og gennem nogle forskellige undersøgelser, hvor man så nåede frem til at konstatere, at jeg havde kræft i maven og i lymfen. Jeg blev opereret for det. Og af en eller anden mærkelig grund, så havde jeg ikke lyst til at spille den musik, som jeg havde beskæftiget mig med før, da jeg var færdig med hospitalsopholdet. Jeg skiftede instrument fra trompet til flygelhorn, og havde nok mistet noget af vildskaben. Altså, det blev i hvert fald mere lyrisk, end det blev dyrisk, ikke? Tilfældighedernes spil førte Per Ringkøbing sammen med trombonisten Erling Kroner. De havde spillet sammen i De Vilde Dage i Tyskland i 50'erne. Der er sket mange ting i mellemtiden. Vi havde som sagt ikke været i kontakt overhovedet. Og Per, jeg har kørt som professionel musiker hele livet, og han har gjort andre ting og spillet ved siden af. Og så var der sket noget, som du siger. Ja, det er rigtigt. Hvor var den store forskel i hans spil? Det var for det første, at han havde udviklet sig ligesom jeg selv og andre i løbet af 30 år. Utrolig meget. Men det, som jeg stussede over, da jeg spillede sammen med ham her for et år siden på første gang igen, det var den utrolige klasse, han spillede. Det forventede man jo ikke sådan umiddelbart af en gammel ven, som havde været skolelærer gennem det år. Det var ret rystende for mig, at han spillede så godt. Hvorfor jeg så også fandt ud af, det måtte altså gøres noget ved, for der er ikke nogen, der vidste, hvor godt Per Ringkøbing han spillede. Problemet med Per Ringkøbing, det er, at han spiller international klasse. Det er hans format simpelthen som musiker. Det er ikke bare det, han er dygtig til at spille trompet eller flygelhorn. Der er måske mange, der spiller dygtigt på et instrument. Men udover at gøre det, så når han spiller, så er hver enkelt tone en del af et kunstværk. Fordi han er kunstner på sit instrument. På lige fod med, hvis vi tager nogle af vores hjemlige KFR's, på lige fod med en Allan Bortinsky. Stilistisk anderledes, men det er samme niveau. Og det er jo lidt rystende, at man så ikke rigtig var klar over det her, synes jeg. Men så går det stærkt. Med Erling Kroners hjælp kan Per Ringkøbing i marts 92 endelig præsentere sin egen CD, Everything Happens to Me. Her spiller han sammen med Erling Kroner på trombone, Jens Melgaard på bas, George Cole på trommer og Lennart Wallin på piano. Pludselig blev man opmærksom på denne Vendelbo, der boede i Astrup og spillede flygelhorn på niveau med de bedste i Europa. Ja, jeg tror ikke, at Per specielt har været interesseret i at skabe sig en karriere. Han havde sat sig mere på at gøre nogle andre ting og tage sig af familien og så videre. Ikke? Og
Hvis man ikke ligefrem render folk på dørene i København, så er det meget nemt at blive overset i Danmark. Det har ikke noget at gøre med en bevidst form for københavneri mod provinsen eller noget som helst. Det er simpelthen et spørgsmål om kommunikation og spørgsmål om, hvor fokus er. Ikke? Og der, hvor fokus er, det er i København. Og er du der og spiller godt, så skal du nok blive lagt mærke til. Men er du i Hjørring eller i en anden forholdsvis mindre by, så er det ikke sikkert, at der nogensinde er nogen, der når at lægge mærke til. I 20 år har Per Ringkøbing boet i landsbyen Astrup, få kilometer uden for Hjørring. Astrup er bestemt ikke verdens navle eller jazzens højborg. Men der er gode venner og naboer, når der er brug for det. Ja, jeg kender ham jo kun som den gode nabo. Altså, jeg må indrømme, jeg har ikke fulgt voldsomt med IKEA i Pers musikkarriere før her på det seneste. Men han var jo sådan set heller ikke manden, der generer os med skala og sådan noget ud af vinduet. Det kan jeg ikke sige. Så jeg kender ham mere sådan fra den selskabelige side, når vi var sammen med eller uden Poul Poulsen og hans kone Rita. Men vi løb en del sammen, men det var nok mest sådan på trekløverbasis. Ikke sådan at forstå, at vi ikke har været over i P.E. og Marke, det har vi også tit. Men det var mere, det var ikke som musiker, jeg kendte ham. Vi får samtidig nogle gode diskussioner om, og Finn, han er jo også den, at der kan godt veksle en vittighed sådan. Så det er mange gange, at vi måske er lidt hårdere ved Per, men så ryster han pelsen, og så er det til at sige. Nej, jeg har sagt til ham, jeg synes, du skal spille noget, hvor at man kan høre melodien. Det, du spiller, det er sådan bare, at du sidder og trutter. Hvad siger han til det? Jamen, vi tager meget sjov på hinanden, så det tager han ikke fortrydeligt op. Han har lagt sin stil om, sådan at det er meget. Han er gået mere over til at spille ballader og sådan blødere, i stedet for den der hårde trompetjazz, han gjorde før. Så tager vi turen inden dag. Vi venter til det bedre vejr. Jeg tror nok, han som han selv lidt galt nu. Humoristisk fører med, at han har aldrig spillet bedre end nu. Hvor han står med det ene ben i graven, som han selv siger. Og han spiller jo også pragtfuldt, det må jeg ringe om. Det er det jo så også for øje på i København. CD er kommet på gaden, har Per travlt med at spille, blandt andre med Mercer Ellington. Men sygdommen arbejder også. I august 92 bliver han opereret igen. Næppe er Per ud af sygehuset, før han bliver involveret i en bilulykke. Per Ringkøbing brækker højre arm. Nerverne til fingrene bliver revet over, nu hvor musikken er vigtigere end nogensinde. Det betyder alt. Den næste efter min familie, så betyder det alt. Jeg kunne ikke leve uden musikken, jeg kunne ikke leve uden min familie. Så den gang du ødelagde din hånd, så kan man sige, var det næsten et større slag, end da du fik konstateret kræft? Jeg vil sige, den brækkede arm og det nervesystem her, som jeg går og kæmper med nu, det er det værste, jeg nogensinde har prøvet. Det vil jeg ikke ønske for nogen. Ikke for min værste fjende. Men det er fordi, det er din spillehånd? Det at stå og vil gøre nogle ting, og være klar heroppe og kunne tænke, og så ikke kan føre det ud i livet, fordi fingrene ikke vil følge med. Det er skrækkeligt. Trods følelsesløse fingre gør Per Ringkøbing et forrygende comeback i december 92 på Den Blå Café i Lønstrup. Med et publikum at gøre, man er nødt til at have den der en eller anden form for appeal. Og det er bestemt ikke noget med at få flad i musikken, tværtimod. Og det er jo egentlig meget skægt at tænke på, fordi der er jo, eller i hvert fald i de sidste år, været den der sådan lidt, det man kalder for trend i København, ikke? At man
gerne ville føre sig frem, altså sådan, nærmest lave marketing på jazzmusikken, ikke? Også at tage konfirmationstøj frem og tjekke hinandens visitkort og brevpapir og telefax og alt det der, ikke? Og man må nok sige, at den form, den blegner lidt, når man så ser Per stå der med den eneste middel, han har, nemlig en forfærdelig masse lyst til at spille god jazzmusik. Inspireret af en masse mennesker, men ikke sådan, at jeg lægger mig tæt op af nogen musikalske forbilleder. Jeg forsøger at spille mig selv. Det er jo svært, men jeg forsøger. Det er jo nok det, der skal til. At man kan, man tør, man vil. Man skal lytte til en masse, og man skal stjæle med arme og ben fra de bedste, men man skal altså også lægge en lille smule af sig selv i det. De ting, jeg har været ude for, de alvorlige ting, der både med det ene og det andet, der, har selvfølgelig gjort, at mit syn på livet som sådan er ændret. Det er klart. Altså, jeg værdsætter jo meget mere hver enkelt dag, hvor jeg slår øjnene op og siger, Gud, du er i live, ikke? Og nu skal du spille, og så videre, så videre. Før var det jo bare noget, jamen, det er naturligt, det gør man, og så videre. Det er ikke så naturligt for mig i dag. I dag, der er din gave, ikke?